Hej og velkommen til FIFA 16. Nu er det endelig kommet, og vi skal, ligesom vi også havde i FIFA 15, skal meget stilling have vores første kamp i Ultimate Team mod hinanden med det hold, vi har opbygget i webappen her op til release. Lige præcis, og vi har nogle regler, nu er det ikke til formaliteter, fordi det lyder ikke så godt at sige. Vi har det, nogle regler. Det er heller ikke formalitet, det er regler så. Det er regler. Whatever. Regler. Vi har første regel, vi må ikke bruge lånespillere, som man nu får, eller man... De må godt sidde på bænken, de må bare ikke skifte sind. Lige præcis, men man må ikke bruge dem, vi må gerne sidde på bænken og sidde bla bla, for at fylde de pladser ud, fordi vi ikke har så mange coins endnu. Den anden regel er, at man ikke må bruge studiekort, eller boostkort, eller whatever man kan kalde dem, for de kort giver dig, at dine spillere får bedre stats i en kamp. Det må vi heller ikke bruge. Så det er bare et totalt clean hold, men som jeg siger, det vi har bygget op i footappen, webappen. Så ja, og så er det bedst ud af tre, så ja, det er jo sådan set de regler der. Jeg tror, du glemte at nævne, at, hvad hedder det, at vi havde et coin toss, altså mens galler kroner ting, om du skal det. Et tungt også coin. Hvor vi spillede bedst ud af tre coins, altså tre mønter, om du skal det. Og hvem der fik lov til at starte kampen hjemme, og derfor have to kamp hjemmekamp og kun en udkamp. Og det var så meget, der vandt den med en overlegen 3-0 sejr. Desværre. Jeg havde størstedelen af besiddelsen, vil jeg sige, og chancer, vil jeg sige. Og ligeledes, det er også den der person, der er hjemme, der har første valgte trøje. Så vi ikke ender med at stå med at have to identiske trøjer. Altså især med den, hun skal på min holdtaktik, og det gør den selvfølgelig ikke, nej, så skal lige sætte en op igen. Min fatter heller ikke. Vi har prøvet flere gange, men den blev med for grund med stilling nogle gange, så... Ja, der er sådan lidt, Så det er sådan lidt interessant. Det er meget interessant. Det er desværre interesting. Om ikke andet kan han i hvert fald huske, at Ibarbo han er kaptajnen. Ah, men det er brugt det. Skal Ibarbo ikke kaptajnen, men det er ikke Shiro for nu af. Shiro, når han sagde det samme. Ja. Ja, det er så fint ud for mig. No, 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 no. It's stuart. No, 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 no. Lad os se, hvad holdet kommer med. Morata! Morata er det, jeg begynder til at købe, ja. Det er... God spiller faktisk FIFA. No, no, no. Bare fordi FIFA 15, der var en... Ja, jeg havde ham Team of the Week, havde jeg, var det ikke? Ja, jeg havde du ikke det? Jo, det var Team of the Week. Det var i hvert fald special card. Det er faktisk en anden ting, jeg kan lide i FIFA 16, det er inde i, at du inde i webshop, eller webshop, inde i transfermarkedet, kan søge efter specialkort. Jeg synes også, det er en super fed feature, der kom til. For det var pisse irriterende, hvis man sad lidt efter, for eksempel, lad os sige Morata, Team of the Week, eller whatever. Mm. Og man bare, ja, så skal man sidde og kigge 1000 milliarder guldkort igennem. Ja. And that was very trælst. Ej, Real Madrid's klassiker, tror jeg. Ja, jeg kan sgu godt snart i fart, det der. Det er, jeg vil sige 99, men det ved jeg ikke, fordi det er dem, der er Barcelona, der er det. Skal ikke bare sige, det er noget gammel lort? Det er noget historisk korrekt, noget. Bayern Fox FC, BFF. Ja, det... Jeg vil have mig en ny målmand. Måske må du bare købe en. Det har ikke nogen penge. Så må du splash nogle et kreditkort ud af sådan der. No, I have no money. FIFA points. No, no, no. No, no coins allowed. No FIFA points allowed. Nå. No. Fair nok. Men ja. Hvorfor skal du starte med bolden? Jeg vil starte med bolden. Fedt nok for at starte med bolden, det... Det synes jeg er unfair. Det er sjældent at gøre det, når vi spiller imod en anden. Det synes er unfair. Yeah. I think that it is very unfair. Okay, når du har vundet coin toss og så videre. Det er lige meget. Men ja, first kamp underway. Jeg kan vide, om der får det første røde kort. Ja, det... Altså, jeg vil sige, jeg er bare generelt mere... aggressiv hedder det. Og altså bare så meget aggressiv spiller han sådan altid været. Men alligevel så lykkes det mig altid ikke at få gule kort i tid og utid, synes jeg. Åh, det er en dårlig bold der. Så de bold lige fungerer i hvert fald ikke længere i FIFA 16, som de gjorde i FIFA 15. Det er meget dejligt. En bold op. God boldrum ind her. Okay. Så lige finde spillere, der går og syre her. Tak. Så jeg ikke lige ham, der skal bolden. Okay. No, no, no. Spider Damian, Spider Damian. I Barbo, kan du ikke løbe lidt hurtigere? Nope. Okay, jo, du kan. Det kan du. Men du kan ikke krydse en bold. Ibarbo kan ikke krydse en bold. Nej, det er fandme lige ud af, han ikke kunne. Kom så, afsted med Keita. Keita, Keita. Keita? Ja, Keita, Keita. Keita, Keita eller sådan noget. No! Det er så en anden ny ting i FIFA, det er, at de har det med at godt kunne lide at fjolle lidt rundt med bolden. Målmanden er i mine øjne meget usikker og skarp med. Jo. Ja, tak. Det vil jeg skal lige love for lige. Det så vi faktisk rigtig godt der. Jo, også, var det ikke i demoen, du også havde en... Jo, i demoen, jeg havde en kamp, hvor der er et Barcelona-målmand, hvor jeg spillede dog ikke med Barcelona på et tidspunkt, men hvor der er, at han bolden spillede tilbage for Barcelona, jeg tror, jeg var en yes eller sådan noget. Hvor,
Og så padder han simpelthen bolden ind i eget mål. Okay. Ref? Ja, spørgsmål. Det er ligesom den fucking Colombia lavede på Neymar der under VM. Går direkte ryggen på, mand. Nej, han kommer hoppende op i ham, skulle lige tænke på. Ja, det er lige meget, du går stadig i ryggen på min spiller, mand. Tid på at komme op, det er sgu da klart, du hopper i hovedet ryggen på Young. Det er Young. Han kan holde til anden. Ah, nej, det er Young, han spiller sgu da i PSV, gør den ikke? Young? Du sagde, det er Young. Ah. Jo, det gør. Der er to de Younger, det ved du godt. Næ, hvem er dem? Der er også ham, der spiller i Ajax. Eller han spiller sig for Newcastle, tror jeg. Eller sådan leger tilbage til Ajax. Så jeg kunne det. Der er et par de Younger derude, så er der også Nigel de Young. Hold kæft, det lortet. Okay. Det var en hurtig måde, han den bold på der. Åh, nej. Okay. Hvad fanden er det? Jesus Christ! That is exactly why I don't like Giroud. But then sometimes he decides to actually be good. Lige præcis. What? Nå, den blev rørt, det var derfor. Ah, ja, det vidste jeg godt, den gjorde. Det vidste jeg også godt. Det er jeg sikkert. Oj, god tegling. Ja, det var så ikke din skuld, men fandme. Ja, tak. Jeg kan nu til at vinde den bold her. Og der har vi så ikke nej. Wow, ikke om vi skal gå ind i morgen der fremme. Der er sådan, hua, godt hød. That is. Ah, godt sikkert, det gør sådan alligevel. To bare to skinne ben. Det gør ikke så ondt. I forhold til at lige få låset ind i knoppen eller sådan noget. Jeg håber, du vidste bare ikke. Akrobatisk sparer væk. Det skal han have. Men den, ikke. Så så. Yes! Godt pres det der. Godt pres det der, Boney. Det skal han sparke den ud, for helvede. Ja, skal han sparke den bold ud. Får du ikke lov til det der. Godt bokset. Det er også noget, jeg gør i 4-16 er, at målmanden kommer meget ud og bokser over, synes jeg. Det er jo frisk bare, du blokerede ham i skudoplægget. Ja, okay. Morata! Hallo, Berardi, du skal vente om den anden vej. Vi får ikke nogen spray, jeg ved ikke, hvorfor vi ikke får nogen spray. Det er så smertelig, den er i demoen, men den er ikke i spil endnu, åbenbart. Og så skal dommeren lige måle op, hvor langt de står fra. Det kan jeg måske få en spray nu. Det kan godt være. Han spillede bare ikke udenbart ude ved bolden. Ja, men han har ikke nogen spray bagpå, hvis man ikke nej. Nej, det er mærkeligt. Mm. Det er desværre mystisk. Ja. Åh, oh, forkert vej. Andre vej. Lad os se. Er det en tysker, eller hvad? Hvad? Er jo ikke nogen tysker. Men du skal, man skal falde ind over en anden side. Nå, ja. Jeg så faktisk en video af det. Den var ikke god, den der. Den var ikke god, den der. Det var direkte rødt. Den var ikke noget. Der var ikke noget, de stør der. Hold da i kæft, der fik en flyvetur af Winston Reed. Ja, yeah, man. Den kære nyselænder, som også er halvt dansker. Hold da ikke. Han går efter bolden. Tjask. Han diver også lidt, synes jeg. Jeg synes ikke, han diver, men jeg synes ikke, han kan taktere os til et rødt kort. Det synes jeg, det er en lidt hårdt. Okay. Det er måske... Så skal det der fandme også være rødt kort, når du skal have den. Aaaaaah. Jo, jeg skal lige rykke rundt. Fair nok. Lad os se, hvem det er. Det vil i hvert fald svært, at I kæmpe for... Eller, det bliver nemt at komme igennem forsvar med tre mand. Ja, især når det er skævt, så lige pludselig. Er det... Så er det godt, jeg har KSI. God, no. Jo, jeg har de bubbelubbelubbelu. What? Det er bubbelubbelu? Ja, du kan se, han kommer ind nu. Ja. Det der navn, der er de lukkundsigt. Papi Mission. Papi Mission, de bubbelubbelu. Okay, det var en Chelsea, der. Ja. Kan man se ham? Det var en, de havde nede i en transfer, som de ikke kunne til at bruge. Det er en af de mange spillere, de har ude på lån, sikkert. Det er sgu ikke. Det er sgu ikke under mig. Det er ikke 25 sådan, jeg har, sådan noget. Jeg mener, det er omkring 40 spillere, de har ude på lån, eller sådan noget. Det skal ikke under mig. De har vanvittigt store trup, når man, altså bruttotruppen i Premier League-truppen i forhold til nogle andre klubber. Ja, det vil jeg. Jeg tror, værdi alene, så tror jeg jo, ja, selv City har det mere værdi, end hvis du samler hele deres trup, tror jeg næsten. Ja, måske. Det var også spændende. Det var en spændende samling, jeg får faktisk. No. Ah, det er ikke så godt, det der. Så skal vi bare lade med at fuck den op. Godt. Jeg kan godt lide, at målmændene selv overtager den, kontrollen. Enig. Eller i og for sig kan jeg ikke lide det, for det irriterer nogle gange, for jeg vil godt selv have lov til måske at passe den ud til siden, hvor det var et eller andet. Dominic. Dominic. Okay. Det er Dominic, ikke Dominic. Kan vi få bolden? Ikke helt. Godt, bold i Robert. Se, Stortmann. Åh, oh, no. Den skulle du ramme lidt bedre, den der Stortmann. Nej, han spiller ikke så god tankeskud.
Så spiller vi med en striker lige nu. Det er noget af et handicap her i første kamp allerede, vil jeg sige. Ja, og hvad også anden kamp, anden kamp i år? Ja, der er altså Martial og så videre, jo. Der er, ja, der er alt muligt spændende. Ja. Men du sagde ikke, mangler en af okay, Nota Flipping her, som... Jeg skulle lige til at blive sur, hvis han gav straffe. Ej, det var alt, det var... Så skal han ikke sidde, tror jeg, hvis der er... Lad os se, kan vi vippe den ind herfra? No. Lad os prøve. Ja, det værste, værste skete, er ikke lykkes. Ja, ah, det okay, det, det kunne man så ikke. Joho, man kan godt. Men? Ja. Er det Sadio Mane? Det er mig. Hvad er det, hvor de stod på? Sadio Mane? Hvem stod på? Det var bare på den måde, de stod der, de løb hen mod bolden. Det var da en underlig måde, de løb på, de løb så med ryggen imod bolden. Det er faktisk spændende. Kør. Det kan være, at de synes, bolden har været træskabt længere bag. De gider se på den. Det var sgu lige mig. Åh, det er godt tidsskift, det der. Nej, satan, så gider Boney ikke løbe åbenbart. Ikke noget fuck up her, tak. Det var godt, at noget at rejse op Boney, så han ikke lige lavede en lille... Op med dig, Juan Bernard. Op med dig. Tag ham. Ikke. Fernando. Han er færm ude på den der wing. Kan han krydse den? Ja, han kan. Men han kan ikke ramme en spand. Fernando rammer aldrig en spand. Åh, god takling. Så, nej. Hold kæft, mand. Hvad sker der? Der skulle fandme være straffe der, mand. Det skulle det da ikke. Det skulle det da. Du nedlægger en spiller midt i boksen, altså. Nej, jeg gør det. Det gjorde du, det kunne du da se. Nej, det gjorde jeg. Det kunne du da se. Det er så dårligt aldrig, ikke? Ah. Jeg synes, det er nemt at generere bolden, efter man har lavet en fejlafdeling til modstanderen. Men det var svært at få kontrol under den efterfølgende. No. Ah, det var sgu ikke godt nok first touch passing nede der. Kom nu! Nah. PC første halvleg lader til at... 5 minutter ekstra tid. 5 minutter tekstet, det håber jeg ikke, det bliver en vane på spillet igen. Rimelig standard. Jeg håber ikke, det bliver. Der har selvfølgelig også været et rødt kort, så det giver selvfølgelig lidt tid, ja. Ja, det er selvfølgelig rigtig nok. Der var også lidt andet pause til rundt omkring. Ja. Åh, hvad bliver det? Frisbak, tror jeg. Frisbak? Jeg tror, der er frisbak til dig, måske. Ja. Okay. Jeg tror, jeg vil gå ud til dem. Jeg var lidt syg, hvis jeg om det var gå ud til dem. Men... Var det hjørnet? Det ligner, synes bare, det ja, det ligner, det var dig, der kom til at presse til den, synes jeg. Jeg svarer jeg til mig, hvilken vej den gik, bolden. Nå, ja. Det var det hjørnet. Var det? Det var klokkeklart hjørnet. Okay. Okay, han er sgu da hurtig, Firmino. Ja, der er styr på det. Ja, det var han, så det er så ikke skulle til at passe åbenbart. Det var så tiden også. Ja, men jeg prøvede at få den om til, hvad fanden, Young, eller fanden, var der flyttet rundt derovre. Ja, først er jeg færdig. For lige presse den fri. Ja, først har jeg færdig en tid. Interessant, hvem der har flest skud på mål og den slags. Ja, men det kan jeg også sagtens kunne gøre. Men en tid. Jeg har flest skud på armen, og et lille rødt kort til Winston Reed op i som strikeren. En tid er tæt kamp, og ja, en aller kan jo... Altså, forhåbentlig kommer der nogle mål for mig. Ja, for min side af. Bare en mål. Det er sådan, jeg altid bare kigger, når du skal på den måde. Så velkommen til. Ha! Du gik i fælden. Nå. Det var fælden. Jeg skulle 2% af spillerenergi eller sådan noget på at løbe op efter ham. Det var meget hårdt. Der er din lorte lange bold. Ja, de fungerer bare ikke. Nej, altså, det er pisse dejligt. For det er, undskyld, sjovt, det er simpelthen så gay. Du bruger nu også mange gange lange bold. Ej, det gør jeg selv ikke. Det er den længste eneste, jeg bruger som lange bold, det er dem, der er op til i Barbo. Jeg har også et dejligt lort mange lange bold op i vanen. Oi, det er... Bolig for satan! Fuld ud af commitment for at gå efter den bold der. Ja, det er sådan, han kan. Ja. Det er til en dårlig bold der. Hvad fanden står UH for? Op i min... Ja, hvad? Kita! Oi, god redning! Der står UH efter, at jeg spiller, at jeg skulle holde øje med, tror jeg. Op toppen. Der står HA ved mig, højere angriber. UH står mig. UH! What? Er du sikker på, du ikke så forkert? Ja, jeg var ret sikker på, at der stod UH. Lad os se. Nej. No. Hvad? Jeg skulle bare lige have tid til, at spillet kom ud. det var kun, at der var som en feature i FIFA 16, at man kunne, når man står med bolden der,
at du så kan råbe spillerne, at de skal trykke op i banen, ligesom de også gør i virkeligheden, målmanden, med at, ja, de, ja, at de står, når de allerede står der, kan de også spille. Vi kunne godt, når vi får et frispark ned, eller ja, et målspark, eller ja, måske et målspark, ja. Men så kan bes, hvor, at man kan spille spilleren om at, at komme ind, eller gå op. Ja, ja, I know what you mean. Lige præcis. Og jeg synes, at man godt gøre, når vi også bare, når målmanden får den i hånden, så kan jeg bede spilleren om at, at trykke op på banen. Det er en fed lille feature. Mm-hmm. Kom nu. Oh. Skal bare væk. Det kunne det kunne nemlig gå galt, det der. No, no, no. Leave me alone. I know what I'm doing. Så. No. No. Kom nu i dem, drenge. Lad nu være. Øj, den kom til at gå ondt. Hold da F. Satans. Det var... Jeg havde håbet, at han kunne få den over i bagerste hjørne. Jeg lavede et tip over i bagerste hjørne med den. Det skulle også optimistisk at håbe på, for den der sang sætter. Ja, det værste, der skete, det ikke lykkedes, det gjorde det så ikke. Så, så var jeg lige vidt, som jeg var i forvejen, jo. Dårlig bold igen, eller hvad? Øj! Det var altså ikke, nej. Okay, det var så, fordi jeg ikke var nogen til at modsatte den næste gang. Ja, det var så dårligt, det der. Se. Prætter! Øj! Yeah. Skal vi virkelig spille uafgjort? Det tror jeg virkelig, vi skal. Vi må bare ikke skrue måden. Nu skal jeg så til at vende mig til, når jeg laver udspark, jeg ikke har, hvad hedder det, to sparker mere. Wow! Get rigged. Det bliver lagt ned der. Wow, jeg har lige en lagt spark der. Ja, okay. Jeg kan godt se, at jeg løb den vej, men jeg kunne ikke sådan hurtigt gøre noget, hvis det var. Okay. Spark nu den bold væk for helvede, altså. Det er sidste at trække, ja. Spiller tør ikke at... Og sige, ikke lang tid nok. Jo. Se. Godt det der. Så er det åben. Ikke helt. Get rigged! Du skal aflevere den bold noget hurtigere. Slip op ind på, at du bliver taklet bagfra. Det er faktisk ikke meningen at gøre det. Jeg tager det bagfra, jo. Det giver god mening. Lad os se. Ej. Ej, bare rulle dig styr på den. Så kom nu op på en eller anden. Kan vi kaste den forbi alt det? Det kunne han så ikke, kan jeg se. Åh, okay. Padatter, han skulle være med. Han skulle ikke være forspilleren eller noget. Nej. Fuck om mig. Det er nice. Jeg var usikker på, hvor den bold den kom ind af. Det kan jeg godt forstå. Det var en underlig måde, den sparede ned på, synes jeg. Mhm. Det er nice. Og så Geta. Nej, igen et dårligt touch. Ref! Okay. Tak! Ah, men... Du løber... Du sideløber ham bagfra, mand. Du underløber ham fuldstændig. Ja. Hvis der ikke er gul på den der... Hold nu kæft, den lorte dommer, mand. Det er fordi, du er sådan noget city wannabe noget, det er derfor, du har bare købt dommeren. Nej. Dommeren har sat en høj grænse, hvad man skal gøre, men det tager altså... Jeg fik et rødt kort! Ja. Kan du så komme helt over? Der må være et eller andet deroppe, til nærmestvis den er hernede. Der var ikke nogen spillere, der gad at gå efter bold. Nej, ikke høj bold, ikke shift nu. Ikke noget med header. Så lad det være... Dammit, den skulle være med sidens. How you doing? How are you doing? Rundt banar. Godt det der. Keta. Det var noget pisse der. Og så skal vi ind. Dominic. Dominic! Fucking bøsepis. Og så kommer han med homohjertet. Det gør, viser bare 100%, 100% homo. Der var ikke så meget at gøre der, altså. Nej, han bliver... Jeg var en mod to, der var ikke så meget diskuteret, kan man sige. Jeg måtte gå efter en af spillerne, det var så bare gå efter den første og bedste. Ja. Yeah. Jeg håber på, at vi kan nå at tackle, jo. Skal eller, eller håber på, at du nu kunne nå at fuck up. Det kunne jeg sagtens gøre. Målmanden er så far af hvad jeg har set indtil videre, synes jeg, de er gode til at stoppe bolden. Altså, de laver nogle af... Ja, i Barbo, det er jo lige præcis sådan, du skal gøre. Jeg tror ikke, at vi spiller ikke gik ned i en tackling der. Jeg tror helt, at du har fået kort på det her. Ej, det havde jeg ikke. Tror du? Ej, det havde jeg ikke. Der er ikke noget at give kort på, jo. Han gik jo ned bagved ham. Lige meget måde, også godt. Er du sikker? Ja, hvis jeg er god nok. Ja. Nå, hvad er det der for en forkølet aflevering eller afslutning, skulle jeg sige? Det er en forkølet aflevering. Ja, det er... Var det en tysker? Ja, jeg tror, han er en svensker faktisk, vi har. Og han hedder ikke Kik. Nej, hvad sker der, mand? Hold nu kæft, det er så bedre, det der. Det er en vildt dårlig kling, anyway. Tag ham. Åh, det er godt, det der. Solid tackling. Frispark, mand.
skal ikke give dig op, du skal ikke give dig op. Nej, nej. Nej, du skal bare holde dig væk, skal du skride. Lorte bøsse, mand. Kan du så skride? jeg elsker det, fordi man får de der emotions, som kommer der, man ser, at de ikke gider at skal hjælpe hinanden op, og så de ikke gider i hånden. Sikker, ja. Okay, dårligt kastet ud, tænker jeg. Ja, dårligt taget, Young. Ja. Kom så. Okay. Jeg synes, Jan, du åbner også, det var skidt. Det ligger sådan et glidende tackling. Prøv, det er en god aflæring, det der. No. Åh, hey, det er nok. Hvad i helvede var det der for en pisk, der kom ind der? Det er en nier. Nej, det var det ikke. Jeg håber heller ikke, det var. Det er jo en flyvende hætte. Ja, yeah, jeg beder dem bare ikke om det, men okay. Det er sådan noget, de kan. Hvad er der? Nej. Væk med det lort. Okay, det er ikke så godt, det der drenge. Nej, ikke noget fuck up her. Jeg vil lige se, om jeg får mig til at kaste noget af baglinjen, eller sådan noget. Det var nice. Lad det få din køre, mand! No! Okay, det er en dårlig afdeling, der. Nej, ikke nu. Satans. Det der var godt lige i dag, fordi vi sagde, at de går ind og blokerer bolden. Satans! Helt sikkert, jeg kunne løbe med hænder over dig. Nå. Stadion er da rigtig fyldt, om ikke andet. Rigtig, hvad? Stadion er sgu da meget godt fyldt. Ja, det er sgu godt nok fyldt, hva'? Det er meget godt på en venskabskamp mellem to ukendte hold i 10. division. Det... I røven af Danmark-serien. Ja. Jeg kunne ikke forestille mig, at kunne fylde stadion nu, som det var. Skal ingen fylde deres eget stadion? Ej, det er sjovt fyldt, ej. Anyway, det var første kamp. Du får i bedste ud af tre, så er Vejs stadig ikke mulighed for at komme tilbage i anden kamp, eller... Ja, masser af chancer. Lige hvis der er stadig ikke chancer. Spørgsmål. Mere andet. Ja, sig til mig. Hvad gør vi? Lad os sige, nu vandt du 1-0 på udebane. Ja, lad os sige, så vinder jeg næste kamp 1-0 på udebane også, og vi så spiller 1-1 i sidste kamp. Hvem vinder så? Ja, hvem vinder så? Bliver det så en afgørende knockout, eller... Jeg tror, det er, ja. Så tager vi en afgørende knockout, så fortsætter vi ind til hvem. Jeg synes også, udebanemålet er lidt unfair, efter du har to udebaner, jeg kun har en. Og så meget har det heller ikke at skulle have sagt i... Overhovedet ikke. I FIFA. Det er sådan relativt lige meget. Så der har opstået en fejl, når vi forsøger på at forbinde til FIFA Ultimate. FIFA 16 Ultimate Team serverne. Så nice. Fedt nok. Vi håber, at vi bliver en første video, og så ses vi til kamp nummer 2. No.